Jeg hedder Mette Korsøj, jeg er forsker her på NFA, og jeg skal fortælle jer om et projekt, som hedder Arbejdskrav Fitness. Og helt specifikt så fortæller jeg om nogle 4 måneders resultater fra en konditionstræningsintervention blandt rengøringsassistenter. Og der burde også være tid til spørgsmål efterfølgende, men hvis der er et eller andet undervejs, I tænker sådan, det var lige godt sagens, eller hvorfor ser det sådan ud, så spørg endelig. Baggrunden for det her studie er, at nogle af vores tidligere undersøgelser har vist, at når man kigger på en stor gruppe af mænd i arbejde og deler dem op i, hvilket niveau af kondital de har, så kan vi se, at dem, som har en lav kondition og et højt fysisk, altså aktivitetsniveau under arbejde kun, de faktisk har en væsentlig forhøjet risiko for at dø af en hjertekarsygdom i modsætning til dem, som har lav fysisk aktivitet i arbejde og også et lavt kondital. Så det betyder faktisk, at hvis man er ansat og har den her kombination af at have høje fysiske krav i arbejde og et lavt niveau af kondition, så har man altså en væsentlig højere risiko for at dø af en hjertekarsygdom, end hvis man stadigvæk har en lav kondition, men har et lavt niveau af fysisk aktivitet i ens arbejde. Hvis vi så kigger på dem, som har en middelkondition, så kan vi stadigvæk se, at det ser ud til, at jo mere fysisk aktivitet man har i sit arbejde, jo højere risiko har man. Derimod, hvis man kigger på dem, som har en høj kondition, så er det meget fladt, det billede, vi ser. Og det kunne måske tyde på, at så gør det ikke så meget, hvilket niveau af fysisk aktivitet man har i arbejde. Så længe man har den her høje kondition, så ser man ud til godt at kunne holde til det, groft sagt. Hvis vi kigger lidt nærmere ind på hjertekarsygdom, så er det meget udbredt. Globalt set så står det for 30% af alle dødsfald på verdensplan om året. Hjertekarsygdom kommer på grund af mange forskellige ting. En af de ting er arbejdsmiljøet. Arbejdsmiljø er også en meget bred palet af forskellige ting og sager, blandt andet fysisk aktivitet. Fysisk aktivitet i arbejde er også meget bredt, hvad det indeholder. Man kan løfte meget, man kan sidde meget, man kan stå meget osv. Men er det overhovedet relevant at kigge på det her med fysisk aktivitet i arbejde? Fordi, altså, er det ikke væk? Vi lever i et industrialiseret samfund. Det er ikke helt væk. Cirka 30% af alle danske arbejdstagere, de er udsat eller eksponeret for hårdt fysisk aktivitet i deres arbejde. Okay. En af de grupper er rengøringsassistenter. De har høj fysisk aktivitet i arbejde primært, fordi at de går og står det meste af deres arbejdstid, samtidig med, at de arbejder med armene eller ryggen foroverbøjet. Så de er i gang med hele kroppen det meste af deres arbejdsdag. De har den her væsentligt forøget risiko for hjertekarsygdom, og den kan måske forklares på grund af deres lave kondital, som jeg lige sagde før. Godt. For at putte det her ind i et billede, hvor man måske kan kigge på belastninger. Hvis man kigger på pulsbelastningen, altså hvor hårdt mit hjerte- og karsystem skal arbejde, når jeg udfører en eller anden given fysisk aktivitet. Og I ved jo, at hvis man ligesom skal udføre sit job som rengøringsassistent, så indbefatter det, at man er fysisk aktiv, fordi man er nødt til at gå hen til der, hvor man skal starte med at vaske gulvet, og man er nødt til at bakke hele vejen tilbage, indtil man er færdig, osv. Så her kigger vi på pulsbelastning, og det er bare fra 0-50% over 5 timers rengøringsarbejde. Det fluktuerer selvfølgelig op og ned, fordi at man er jo ikke lige fysisk aktiv hele tiden. Og her der ser vi så på pulsbelastningen for en med en lav kondition, og den er høj. Hvis vi så i et tænkt eksempel øgede konditionen for den her rengøringsassistent, forudsat at hun skulle lave den samme mængde fysisk aktivitet. Ja. Er det procent over lille pulsen? Nej. Det er i procent i det spænd, der ligger mellem hvilepulsen og den maksimale puls. Ja, det er i orden. Hvis man nu øgede den her rengøringsassistents kondition, så ville pulsbelastningen jo så være relativt lavere, givet at hun lavede det samme stykke arbejde selvfølgelig. Godt. Det er dannet baggrund for at stille de her spørgsmål, som vi har forsøgt at svare på.
som var, kan konditionstræning i arbejdstiden øge konditionen? Kan vi mindske pulsbelastningen? Og kan vi mindske risikoen for hjertekarsygdom blandt rengøringsassistenter, som vi ved har en lav kondition, som vi ved har en høj pulsbelastning, og som vi ved har en væsentlig forøget risiko for hjertekarsygdom? Godt. Det vi gjorde, det var, at vi tog ud til tre forskellige rengøringsvirksomheder i Storkøbenhavn, hvor vi informerede om projektet til alle ansatte rengøringsassistenter, og vi bad dem om at udfylde et screeningsspørgeskema, hvor de kunne angive, om de havde lyst til at være med eller ej. Dem, som sagde ja tak til at deltage, blev inviteret til et sundhedstjek og nogle døgnmålinger. Sundhedstjekket det var, at vi målte højde, vægt, fedtprocent, BMI, kondition, og vi tog en blodprøve. Døgnmålingerne fortæller jeg om lige om lidt. Dem, der deltog i døgnmålingerne, dem trak vi tilfældigt ud til enten at deltage i konditionstræning eller at høre nogle foredrag. Det foregik hen over 4 måneder, og efter de 4 måneder, så målte vi på dem igen. Døgnmålingerne var målinger af puls, som Andreas allerede har fortalt om. Vi målte så hen over 4 døgn kun. Vi bad også vores deltagere om at gå med 4 styks af de her akselometre, hvor vi kan kigge på, hvilken kropsposition de har, og hvor meget fysisk aktivitet de laver, også hen over 4 døgn. Og fordi vi ikke helt synes, det her var nok. Det kan godt være, Peter han sagde, det var meget, men man kan altså også godt have en blodtryksmåler på samtidig. Det her det er en blodtryksmåler, som man kan bære hen over 48 timer i alt. Som I kan se, er den sådan lidt større og lidt mere klumset end de her andre måleapparater, vi bruger. Så dem havde de kun på i 24 timer, men den måler så blodtrykket hen over alle 24 timer. Så vil vi jo gerne lave den her konditionstræning. Men for at få så mange som muligt af vores deltagere til at være med, så lavede vi ikke bare en eller anden form for konditionstræning, så det er lige præcis det, I skal gøre. Nej, vi inviterede vores deltagere til at have indflydelse. Det gjorde vi ved at invitere både repræsentanter fra ledelsen på virksomhederne, men også fra medarbejderne, til at deltage i nogle arbejdsgrupper, hvor vi diskuterede forskellige ting. Derudover så bad vi også vores deltagere, som deltog i konditionstræningsaktiviteterne, til løbende at give feedback eller forslag til justeringer til instruktørerne. Så hvis instruktøren nu kom og sagde, nu skal vi ud og løbe, så kunne man så efterfølgende sige, jeg hader simpelthen bare at løbe, kan vi lave noget andet næste gang? Eller jeg kan ikke lide at lave mavebøjninger, kan jeg ikke lave noget andet? Og så blev det justeret efter ønsker. Arbejdsgruppen bad vi om hjælp til at planlægge, fordi at det er jo virksomheden, der har indsigt i virksomheden. Det er jo ikke os, vi kommer udefra. Vi bad om hjælp til at finde lokaler eller omgivelser, hvor vi kunne lave konditionstræning. Vi bad om hjælp til at finde tidsrum eller bestemte ugedage, som passede bedre ind i produktionen, hvor man kunne tage rengøringsassistenterne ud og lave konditionstræningsaktiviteter. Vi bad om hjælp til at få en fornemmelse af, hvilke type aktiviteter, som der kunne være motivation for i præcis den her medarbejdergruppe, på præcis den her virksomhed. Og vi bad om indsigt i, hvilke forhindringer de kunne se, før vi gik i gang, som vi skulle tage højde for. Jeg kan fortælle jer, at de rengøringsassistenter, som deltog i det her projekt, de har 62 forskellige nationaliteter. Det lugter lidt af, at der er lidt forskellige kulturer, som det ville være rigtig dumt at træde folk over tæerne fra starten af, så det prøvede vi at komme omkring. Det vi gjorde her fra NFA's side af, det var, at vi lavede en ramme for konditionstræningen. Fordi vi ville selvfølgelig gerne lave en effektiv konditionstræning, som øgede konditallet. Så det, den ramme, vi lagde ned for det, det var, at det skulle foregå tæt på virksomheden. Det skulle selvfølgelig være konditionsfremmende aktiviteter, altså have en høj nok intensitet. Det skulle være implementerbart, altså det skulle kunne køre på præcis den virksomhed. Det skulle foregå i 2x30 minutter per uge i betalt arbejdstid. Og en af de rigtig vigtige ting, det var, at vi skulle lave aktiviteten, så man kunne skrue op for intensiteten. Fordi det var meget, meget få af de her rengøringsassistenter, som lige var vant til at løbe på et løbebånd. Så man skulle have mulighed for lige at starte sådan med at gå stærkt, og så komme op og løbe, og ikke bare skulle sprinte derudad lige fra dag i dag. Godt.
Det vi startede med at tilbyde var aerobic, cirkeltræning, cykle på motionscykel og løbe udendørs eller indendørs. Og det blev så justeret løbende undervejs i de her 4 måneder. Men var der så overhovedet nogen, der havde lyst til at være med? Ja. Vi snakkede med 250 rengøringsassistenter og bad dem om at udfylde screeningsspørgeskemaet. Det var der så 9, der ikke havde lyst til. 104 havde ikke lyst til at deltage, men 137 de ville gerne være med. Så dem inviterede vi til baseline-målingerne. 21 af dem mødte ikke op, så vi målte på 116, og 116 blev så også tilfældigt udtrukket til enten at få konditionstræning eller være i referencegruppe og få foredrag. Det kommer her. Efter 4 måneder var der 44 tilbage i referencegruppen og 38 i konditionstræningsgruppen. Lige for at friske op, hvad det egentlig var, vi spurgte om, så er det her. Kan konditionstræning i arbejdstiden øge kondition, mindske pulsbelastning og mindske risikoen til hjertekarsygdom? Det er gennemført blandt rengøringsassistenter, som Peter sagde, har en rimelig høj, hvad skal man sige, turnover. Der er rigtig mange, der skifter job osv. Vi lavede den her tilfældige fordeling af deltagere til enten konditionstræning eller referencegruppe. Vi opnåede at få tilstrækkeligt mange til at deltage til at kunne gennemføre vores statistiske analyser. Det var vi glade for. Og de statistiske analyser viste, at når vi kigger på kondital, så kan vi se her, ved udgangspunkt ligger det sådan lidt lavt. Efter 4 måneder forbedredes den væsentligt. Første mål. Woohoo! Sådan. Næste vi kiggede på var pulsbelastning under arbejde, som ligger højt ved udgangspunkt. Og efter 4 måneder var den væsentligt sænket. Så igen, der lykkes vi også. Fantastisk. Godt. Sidste ting, jeg vil fortælle jer om i dag, det er niveau af inflammation, som vi har målt i en blodprøve. Og ved udgangspunkt er den helt normal, kan jeg fortælle jer. Og den sænkedes også efter de 4 måneder. De her 3 faktorer bidrager alle sammen til at mindske risikoen for hjertekarsygdom. Tjek ved den. Jubi. Sidste faktor, som vi også evaluerede, var blodtryk. Igen, fuldstændig normalt niveau ved udgangspunkt. Men efter 4 måneder, så er det systoliske blodtryk øget. Og til de af jer, der ikke ved det, så vil det her øge risikoen for hjertekarsygdom. Dem, der ikke er faldet i søvn endnu, de kan måske huske, at vi også målte blodtrykket hen over 24 timer. Hvordan så det ud? Igen, normalt udgangspunkt på. Og igen, både systolisk og diastoliske stigninger i blodtrykket. Hvordan kan det være? Det er ikke det, der står i lærebogen, der skal ske, kan jeg fortælle jer. I lærebogen står der, at blodtrykket skal falde, når man får en øget kondition. Vi kiggede i litteraturen, hvor der er nogle studier, der viser, at når man har et højt niveau af fysisk aktivitet, enten i arbejde eller i fritid, hvis man øger det niveau af fysisk aktivitet, altså er mere fysisk aktiv, så man faktisk risikerer at lave en overbelastning på ens hjertekarsystem. Så er det det, vi ser. Kan det her skyldes en overbelastning af hjertekarsystemet, fordi vi skruede op på den fysiske aktivitet? Det er et bud på, hvorfor vi ser det her for øget blodtryk. Vi vil gerne dykke mere ned i det her, så derfor så inddelte vi alle vores deltagere i dem, som havde en høj pulsbelastning under arbejde ved start, og dem, som havde en lav pulsbelastning under arbejde ved start. Og de resultater, som jeg viser jer lige om lidt, det er blodtrykket for dem, som havde en høj pulsbelastning ved udgangspunkt. Og der kunne vi se en væsentlig forøgning af både systolisk og diastolisk blodtryk. Så det vores resultater fortæller os er, at for dem, som havde en høj pulsbelastning ved udgangspunktet, de også havde de her blodtryksstigninger. Vi så dem ikke for dem med en lav pulsbelastning ved start. Så hvad kan vi konkludere på baggrund af det her? Vi kan konkludere, at ja, konditionstræning ledte til en øget kondition, en sænket pulsbelastning under arbejde og et sænket inflammationsniveau. Men det ledte også til et øget blodtryk.
Så overordnet, er der så en gavnlig effekt? Ja, det er der. Konditionstræning er gavnlig for rengøringsassistenter. Men pulsbelastning under arbejde ser ud til at modificere den her effekt, altså påvirke effekten. Derfor, hvis alle skal have gavn af den her type af sundhedsfrem, som konditionstræning er, så kræver det, at der er et tilpas godt arbejdsmiljø, for at man opnår de her gavnlige effekter. Hvis man synes, det her er rigtig, rigtig interessant, så kan man læse mere om det, nogle af de her steder, og jeg er også bagefter, og jeg modtager også meget gerne spørgsmål nu.